Oh, hi, folks. Zapdos, Minecraft here. Hoje quem sabe sabe. Temos chama pela episódio 20. Oh, da kun episode en episode til vinde. Vi rammer episode 30. Ja, så var det så overvægler på episode 10. Vi kan godt se, det er mig. Vi kan også. Ja. Det er mig. Jeg er selv ikke husket ud, at jeg optaget en episode af min Minecraft Let's Play. Episode 25. Ja, jeg mangler kun 5 episoder. Der så er der noget 30. Men her mangler jeg kun 1. Nej, her mangler faktisk kun 2. Det bliver det, jeg lige stået op næsten. Fuck, jeg er træt af dig, der er kedeligt. Så kom min morfar. Jeg vil også have lyst. Hvor kan jeg lige tage min iPad? Det er bare en hyggedag, hvor min lille søster hun ikke er hjemme. Og jeg er gang. Det her det er ikke nogen rumture igen. Så var det. Jeg tog lige at tage en hurtig house-tour 1.0 igen. Det er lige minus påklædningsværelse. Det er sådan så svært. Så var det nu her. Et værelse. Det er værelse. Det er en trappe. Nå, men jeg tænkte, hvad fanden er, kan du gå og snakke med? Hvor? Jeg var lige min morfar, så. Morfar. I hvert fald. Børklædningsværelse. Jeg gider ikke give en stor undervisning i. Her må være den skødeligste værelse. Hun skal snart møde om 2 timer. Møder hun på arbejde. Altså, så må hus gå lidt hurtigt igennem. Folkens, der sker et eller andet mærkeligt. Vi kan jo være mørkt. Nu skal jeg så lægge en lille blackout her. Hvad kan jeg gøre, fordi der lige kommer en lille blækker? Ja, det er så
von Black Ops. So, dann lassen wir die Welt durch. Was haben wir unseren Markt müssen? Ja, ich liebe es. Ja. Und der war so ein Haustour. 8,0. Ja, so zerfallens. Ja, wir sind gleich, dass ich bye bye. Oder? See ya. Oh, bye bye, Falkens.